Så hvorfor skiller han den her? Hvorfor skiller han den her? I dag har vi været til demodag med Beredskabsstyrelsen og det danske forsvar, som har bundet ind til en demodag, hvor vi skal præsentere Watergaten sammen med en masse andre udviklere af Storkurs med sikringsredskab. Og vi har været i en demo-bassin, hvor man har testet fjorden, og så virkelig vilkår, som er win-win, at stikke op med. Der er allerede bilen, der holder derovre. Hey, it's metal. Nej. Det er en Watergate på 1,30 og den højt. Der er mange andre, der har haft problemer, og det er det, men for os var det ikke omvendt.